again! En gang til. Vi vil godt lave en kaj-challenge. Med kaj. Sjovt. Ja. Vi har lige prøvet på en finger, og jeg synes, det var virkelig stærkt. Det synes jeg faktisk ikke. Albert har lige taget sådan ret meget, men hun synes også, det var stærkt. Yep. Men jeg åbner den lige. Og så, hvor meget tager vi? Sådan en halv. En halv. Vi tager en halv. Er det meget? Spiseskæfuld ligesom før. Okay. Ej, jeg tror, jeg dør. Og ja, min lillebror kom med noget vand. Great. Men det var for sent. Du skal mere. Mere. Oh Vi my lader god. bedre. Højre, venstre. Bare proppespil. Det gider sgu ikke komme ud. Sådan. Ej. Dum. Finger. Sådan der. Ja. Ej, det er for meget, er det? Det er lige meget. Det er sgu da ikke. Så giv lidt til mig, hvis det er Så. vel. Okay. Okay, vi har vand klar her. Okay. Okay. Alberte, du tæller ned igen. 3. Prøv lige vent. Okay, Julie. Ja. Okay. Og jeg har ikke... Jeg har været til det Det er også. Okay, Okay. jeg er klar nu. 3, 2, 1, nu. Au!